Nu tager de fleste ting med min taske. Ja. Ja. Hvor er din regnehæfte? Hvorfor regner du ikke det? Jeg har ikke bedt om det. Ja. Hvor er din regnehæfte? Altså for mig der er det vigtigt, at det er et menneskemøde altid. At jeg ikke den her uddannede lærer, som nu kommer ind, og de har på en eller anden måde og bare at skulle suge noget viden til sig. Jeg er sådan en, der egentlig skal passe på, at de gør de ting, de skal, og så skal de bare lære det ud fra det krav, men at det er et ægte møde, kan man sige. At man virkelig er til stede og har den udveksling. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 40, 36, 32, 28, 20, 22, 20, 16, 12. Det har fascineret mig, at i Steiner-pædagogikken, at børnene oplever tingene, at de ikke bare læser dem i en bog, at de oplever det, og at de berøres følelsesmæssigt af det. At det er vigtigt, at børn de får lov til at være børn. Og det er vigtigt, at børn de får lov til at lege. Og det er vigtigt, at børn de får lov til at opleve. Og det får de lov til her. Og det er ikke, og undervisningen er meget levende, og man tager altid hensyn til det enkelte barn. Det vil sige, at man som lærer skal tilrettelægge sin undervisning, så det passer netop lige til den børneflok, man har. Og godt nok har man, man skal lære bogstaver, men den måde, man gør det på, indretter man som lærer lige til netop den flok, som man står overfor. Så man kan sige, at man forvandler emnet for hver gang, man får en ny børneflok. Man kan godt sige Hans. Han vasker, han. Hvis han vasker. Nej, det var fordi jeg ikke lige sagde Hans. at starte med. Vasketøj. Jeg kan sige, at et af de der ting, der er det største problem for barnet i dag, det er, at det ikke kan lytte. Og hvis man skal kunne deltage i en social proces, så skal man kunne lytte. Og der er det, at man oplever en af de geniale ting i pædagogikken, at alt bliver formidlet igennem fortællingen. Det er læreren, der egentlig har lektierne for at formidle stoffet til barnet ud fra sit væsen. Og ved at han skal det, så skal han hele tiden stå i en skabelsesproces. Og det er den, der egentlig fanger. Lige så snart læreren er i skabelsesprocessen, så fanger han barnet, og så begynder barnet at lytte. Men grunden til, at man egentlig vil, allerhelst vil have, at det er den samme lærer, der har dem fra 1. til 8. Det er simpelthen den forvandling, som barnet gennemgår på det tidspunkt. Når det er 7 år gammelt, så følger det simpelthen bare, altså hvis det er uspoleret opdraget, kan man sige, vil det simpelthen følge den voksne i tykt og tyndt. Og specielt en klasselærer, som jo ikke har noget blodsbånd i sig eller noget, der vil opstå en næsten magisk felt. Og i løbet af de 8 år, så vil barnet mere og mere nærmest få kvalme af den her voksne lærer. Og det skal være sådan, fordi barnet skal jo netop kunne udvikle selvstændighed. Barnet har jo et tænkende og et følende og et handlende element i sig. Og en undervisning, som jo i den grad tilgodeser både det tænkende, det intellektuelle og det følelsesmæssige og det handlende i undervisningen,
der tilgodeser man jo hele mennesket. Altså hvis man kunne tage et eksempel, ikke, som at sige, jamen i løbet af en dag, ikke, jamen der har man så hovedfagsundervisning, altså de fag, som jo virkelig er med til at forme mennesket i det tænkning og i det selvfølgelig viden også. Og sprogfag og kunstneriske fag, som jo har med det følelsesmæssige at gøre, det hele det rytmiske, og selvfølgelig meget stærkt udtrykt i den sproglige undervisning, hvor man jo ved, at der har man jo sprog fra 1. klasse. Og så det handlende, det viljesagtige, som jo ligger i håndværksfagene og i bevægelsesfagene også. Men det går, at hjørnerne af huljern, det er ikke sådan graver sig ned i træet, fordi så er det skulle gerne udmønte sig på den måde, at barnet bliver selvstændigt. Et selvstændigt tænkende væsen, som interesserer sig ud fra sig selv om verden, og ikke fordi det får tommelskruerne på, fordi samfundet er ved at løbe fra mig, og jeg er nødt til at følge med eller noget. Men en ren, umiddelbar interesse for næsten hvad som helst. Altså det vigtige, det er, at der bliver arbejdet på en måde med barnet, på en metode, i en metode med barnet, så det føler sig accepteret. Og hvis det lykkes, så har vi en ny pædagogik.